Jeg har hørt, at man kan få nogle billige jeans nede i det der Rema 1000. Og de koster ikke mere end 50 kroner. Og måske var det noget for en lille discount, bror som dig. Så går du bare direkte op til kassen og spørger, om de må ikke har nogle billige jeans. Og om de har nogle lige i din størrelse. Og hvis de så siger, vi har det lige her, så skal du da bare sige yeah, yeah. Og hvis de også passer, og du bare er tilfreds, så skal du da bare give dem de 50 kroner. Billige jeans kan du få i Rema. De koster ikke særlig mange penge. Baf, baf, og det er discount uden noget surt. Og de koster 50. Baf, baf, og det er discount uden noget surt. Made by Jonas og Mathias.